Har du noget selv? Ja, det har de fået. Ja, men så er der ikke så stor risiko for, at det skal slå igennem. Eller det skulle slå igennem, fordi så har det fået... Hvor kommer den så hen? Det har fået lidt dækkende jo. Så kommer der over et modsat spor, ja. Altså det er nok næsten det mindste, vi har, for ellers så skal du i den der 5 liters. Så skal du hen i Sattelins 5 liter. Hvad er det så? Ja, du kan også prøve at isolere det her. Og så bare... Ja. Det virker. Prøv at høre. Har du set det? Ja. Okay, du vil jo også tage en tårne på. Nej. Ja, men det kunne man sagtens få også. Du kan ikke se det,